har vi spillet første kvarter, og vi mangler stadigvæk lige at få slettet det der 0 ude for Holbæk Stenhus. Det er, hvad det kommer her. Ja, flot. Som Bears spiller lokalopgør på mandag mod Bears Academy. Også her i hallen i øvrigt. Ja, det er super. Ikke et tidspunkt. Sidste minut af første halvleg. Andet kvarter, om man vil. Og så lykkes det langt om længe. Eller Pej med... ja, det er en flot scoring. Vigtig scoring her, og ikke mindst for Steven og for fokus her. Men også ikke. Mangler også lige den sidste præcision. Nu er de foran BC Copenhagen. Sidste minut. Så har vi hul på her. Det er nok Pejsild i det her fodskifte. Nøj, det er en flot scoring. Ja, fint lille aflevering tilbage. Edard Pej og 3 point. De følger godt med Holbæk stadigvæk. 5 point er jo ingenting. Er halvvejs igennem den her periode. Anden periode altså. Og hvad med den der? Ja, den sidder der. Jørgensen. Sædvanlig stil. Edard Pej med stor træer. Ja, der er ikke så meget der.